Jamen, det er jo en tilfældighed, der kommer ud af et behov, jeg havde for at gerne ville lave noget strøm til en sejlbåd, jeg har købt. Der gik ganske få dage efter, jeg havde tænkt det der omkring sejlbåden, til at jeg var helt væk i alle de her projekter, der har været. Og jeg voksede op på havet, fordi min far han var kaptajn, og jeg var med ham ude at sejle. Jeg kunne i hvert fald godt se, at alene det at overleve i ekstrem vejr, i stormvejr, det var der mange, der ikke havde tænkt på. Så lavede jeg nogle skitser, og jeg tror endda, havde jeg ikke lavet en model også, da vi mødtes første gang. Jeg tror det. Jeg mener, at du kom med modellen bag i bilen, og så, eller på en trailer, eller hvordan det var. Men du er en flink mand, så du hørte det på mig den gang. Ja, altså sådan rent teknisk, så var der jo nogle forskellige elementer i de idéer, du kom med. Og den her med at kunne ændre på vinklen, styre vinklen på anlægget, det synes jeg, det var en rigtig god idé, fordi der adresserer du et af de punkter, som er en stor udfordring for bølgekraft generelt. Du ringte til mig på vej hjem i bilen fra et af vores forsøg op i Aalborg, og sagde, om jeg havde tænkt over Steven Salter. Og der kan jeg huske, at jeg sagde, hvem er det? Men jeg kunne jo med det samme se, hvad det var, du havde i tankerne omkring det hint. Så vi har suppleret hinanden vældig godt i den fase også af projektet. Ja. Og vi lavede den første måling, fordi jeg var jo fuldstændig anspændt og nervøs over, om det nu virkede. Ikke? Der spurgte jeg Jens Peter, hvad er vores, det vi måler, det er virkningsgraden. Hvor effektiv er vi til at hive energien ud af en bølge? Og han ville ikke sige noget. Du ville ikke sige noget. Nej, det var jo... Du blev ved at holde... Nej, jeg skal lige kontrollere det. Du var faktisk rundt og tjekke ledningerne for at se, om det nu kunne passe, det du havde målt. Der skulle til for at løfte de her lodder, ikke? Og så det kan man ikke måle forkert. Man kan ikke rigtig snyde med det. Men tallet, det var jo over 80%. Jeg mener, det var 6 eller 87%. Ja. Vi er der nu, hvor det er et spørgsmål om at forstørre det, skalere det op til en mindste størrelse, hvor det er økonomisk rentabelt. Ja. Og det er jo det, vi kigger på, sådan på den, hvad skal man sige, den nære horisont, ikke? Og så kan vi jo også godt se, at hvis vi begynder at skalere yderligere op, jamen så begynder vi at få noget, som er hvad skal man sige, konkurrencedygtigt med etablerede brancher, ikke? Offshore vind, både i størrelse af de enkelte maskiner og økonomi. Tidshorisonten for Veptas, det er, at vi vil demonstrere Veptas i en kommerciel version, der giver økonomisk mening. Og der har vi sat et kryds i kalenderen, der hedder udgangen af 25. Og vi er i gang. Vi har fået et godt afsæt, og vi er begyndt på rejsen.